Ja, det kunne. Det kunne man engang. For bare 3 år siden. Det er derfor, man lige skal passe på ikke at falde ud af kanten, ikke? Så min elskede. Hej hej. Så blev det Krka den her gang. Krka. Krka. Der er tilsyneladende ikke ret mange mennesker her i dag, men hvis man godt kan lide naturoplevelse for sig selv, så tror jeg alligevel, man skulle vælge lidt mere ud fra sæsonen i starten af september. Ej, hvor ser det lækkert ud, mand. Altså, hvad skal ikke lige her? Der var nogen derovre, heller. Hvor de løber? Lad os prøve. Lad os holde andet siden her. Hallo. Hvad? Der. Hvad er der, Hello. Yeah. Nationalpark Sønfeld. Det er mega smukt. Der er mange mennesker. Jeg kan godt lige få sig et billede en gang imellem, så det ser ud som, der ikke er så mange mennesker. Men de er her. Hallo. Så er vi helt nede i bunden ved Krka. Og der er bare masser af mennesker, har vi altså uden for højsæsonen. I starten af september. Åh ja. Hjælpen. It's filming, so just hold it. Og så her plejer man at måtte bade. Ja. Er det ikke vildt? Hvad så, Bas? Er vi på fuld ild, eller er den net ned? Han er også af fiskene.